spiser det bare, hvor vi stifter bekendtskab med alt mellem himmel og jord og sætter spørgsmålstegn ved ting, der starter med B. I dag skal vi for eksempel teste en væg, hvilket er meget vigtigt, når man ligesom har en forbrugerråd, ikke? At tage stilling til. Og dagens emne er bukser. Som sagt stiller vi spørgsmålstegn ved ting, der starter med B. Så hvad er det lige, der foregår med båndspaghetti? Båndspaghetti er en vigtig del af hverdagen, især hvis man er italiener, ikke? Men som sagt, så stiller vi spørgsmålstegn ved ting, der starter med B. Men vi giver ligesom ikke svarene på dem. Det må jeg selv stå for. Vi er jo ligesom ikke eksperter, vel? Altså, hele vores verden består af ord med B, ikke? Så for eksempel tager et isskilt, ikke? Og man har en isbåd. Når man fjerner is, så står man tilbage med bådene. Hvem har lavet bådene? Og hvis man kigger rundt på stræder og gader, så finder man bygget med et båd. Og tandlægen, de står altså ikke med B, men det er så et andet program, vi snakker om ting. Og så er spørgsmålstegn ved dem. Det er virkelig en underlig verden, vi lever i. Ja, og så snakker man om bukser hos Ren, ikke også? Og så har man Bim Bam Banana. 3 B'er. Det er bare smukkere bliver det simpelthen ikke. Det er poesi. Det er programmet, vi spiser det bare. Vi finder de smukke ting i livet. Ikke også? Og ja, så vil vi teste en væg. Ja, som sagt at teste en væg, ikke? Vægge, det er jo noget, der er rigtig vigtigt, fordi at vi mennesker, hvis man specielt bor i et hus, ikke også? Så bor man blandt vægge, ikke? Men hvis man er hjemløs, så kan man jo sige, så har man måske ikke så meget brug for vægge. Så har man nok heller et tv, så ser man nok heller ikke vores program. Nå, tilbage til at teste en væg, ikke? Ja, den er fin. Det er svensk, det er godt håndværk og humlebi. Stenvæg, det er simpelthen det bedste materiale, man kan få. Fås ikke bedre. Sten, det skal man have. Så må man skære det ud, ikke? Og så tager man det med hjem. Så har man sig selv en stenvæg. Og så kan man jo stable ting på den, hvis man ikke vil bruge den væg. Sten, det kan simpelthen bruges til. Jeg har faktisk gæt på. Ja, den er helt tilbage fra stenalderen. Det kan jeg høre. Det er fordi, der er simpelthen stendød. Og når vi så spørger en forbruger om, hvilke bukser, der sådan set er de bedste, hvor er der en forbruger? Der er en forbruger. Snakker en forbruger. Hej forbruger. Hej. Hvad for nogle bukser er de bedste bukser, synes du, i verden? Skal jeg vise dem? Ja. Okay, så følg med. Ja, okay. Hej forbruger. Hej. Hej. Hvad er forbrugerens navn? Forbrugerens navn er Rasmilda, ikke? Hej Rasmilda. Ja. Smukt navn. Jeg ved det godt. Hvad hedder du måske? Jeg hedder Evelina. Evelina og Ja. Rasmilda. Hold da op. Det kunne bare blive slyngveninder, ikke? Sådan bukser, ikke? Måske er vi egentlig søskende i tidligere liv. Ikke? Det tror jeg på. Jeg tror på reinkarnation. Ja. Hvad tror du på? Jeg tror på prærieulve. Okay, fedt. Hvad for nogle bukser? Lad os lige komme tilbage til buksespørgsmålet. Ja, bukser selvfølgelig. Altså, jeg kan godt lide bukser med stræk i, ikke? Så der ligesom er plads. Så ja, de lyder smukt. Ja. Man kan også lave bukser af nødder. Så kan man æde dem sammen. Det lyder godt. Ja, men så bliver det sådan måske lidt korte og kolde i det, ikke? Totalt retro. Retro-bukser, det er også godt, ikke? Jo. Man skal godt... Altså, hvornår kommer vi til bukserne, ikke? Det har jeg snakket om. Jeg vil have bukser med stræk i, så der er plads til mine ben, ikke? Fordi jeg har faktisk 2 meter lange ben. Shit. Ja. Og hvordan kan jeg så stå og snakke med dig sådan lige til lige? Det kan du heller ikke. Det er faktisk... Du må have en meget lille overkrop. Ja, også det. Og hvad med de der bukser? Hva? Hvilke bukser? Altså, skal vi kigge på sådan nogle bukser, ikke? Det er det, man kalder jersey, tror jeg, ikke? Eller jersey. Er du ekspert? Det kan man godt sige. Okay. Men altså, de er så størrelse et eller andet her, ikke? Ja. Og der er mange folk, der har bukser på i dag, kan vi også se på. Det er nok fordi, det er for koldt. Ikke at have bukser på, ikke? Skide nej, men tak for det, forbruger. Altid bukser, ikke? Ja, godt, hej. Ja, men det var programmet. Vi spiser det bare. Nu vil jeg holde fyreaften og gå ind på Jazz House og goof den lidt, ikke også? Og så ses vi næste uge, ikke? Til, du ved, til at sætte spørgsmålstegn med ord, der starter med Q, tror jeg. Ja. Hej hej.